Ja, goddag. Navnet er Lyne, og resten er Krævende Ud af Luften. Jeg er blevet bedt om her til Christiane TV at komme med et lille bud på et digt omkring mit IT. Og nu er det jo sådan, det er ret nyt, jeg har skrevet, så vi må lige undskylde, at jeg kommer til at sidde og læse det op. Men det lyder sådan her. Mit ID er en hit ID for samfundet og for bankerne. Selvom mange har i tankerne, at det egentlig er en skidt ID. For problemet er jo, at man slet ikke kan blive fri. Man kan egentlig sammenligne det med at være sådan en slags moderne stavnsbundsbinderi. Fordi her i Danmark, der kan man ikke sådan bare leve sit liv, uden at man også går hen og er IT-aktiv. Så sagens kerne er, at når samfundet så gerne vil have, at alting skal være digitaliseret, ja, så er man jo simpelthen helt ude og synes, det er for galt, at man ikke bare kan sige nej. Det er ikke lige noget for mig. For muligheden for at sige fra, den er langt fra til stede. Når samfundet i al sin magt og vælde sådan gerne vil have det til at gælde, at vi nu er på computer. Og det kan man jo kun begræde. For du er en andenrangsborger, når du ikke sådan kommer ind og er med på nettet. Men står det i vores grundlov, at alle skal have en computer, og alle lokaler i alle huse skal være forbundet til nettet via en router? Nej, det gør der ej. Så, men Gud nåede at trøste dig, hvis du går den anden vej. Jeg så her for nylig en pjæse, hvor der handlede om, at hvis man skulle i kontakt med stat og kommune, sådan for at få, ja, snakke med dem om skat, eller plads i en vuggestue, eller man skulle have ordnet pension, eller lavet sit pas, så skulle man gå ind på borger.dk. Ikke noget med en adresse, eller en dør, man kunne gå ind og banke på, eller sende et brev til. Nej, nej. Borger.dk. Ja, så kan man selvfølgelig gå hen i borgerservice og få dem til at hjælpe sig med at komme på borger.dk. Men igen, man kan ikke komme videre fra den side, medmindre man klikker ind med sit mit-ID. Så alle kan jo hermed godt se, at som jeg siger, det er en ny slags stavnsbundet, siden man har det der mit-ID opfundet. Ja, og så når jeg nu sådan har talt lidt om mit ID, så vil jeg også gerne sige lidt om CA, altså mit CA. For når jeg sådan rejser rundt i landet, så bliver jeg spurgt tit om blandt andet, hvordan står det til på Christiania? De hører kun om alt balladen i gaden. Men ellers, hvordan er situationen? Og så må jeg jo trække på skulderen og sige, ja, vi skal komme med et bud på, hvordan Christiania sådan bag facaden ser ud. Så de farligste penge, det er ikke dem, politiet går, alle de sorte penge, politiet går og opdager. Nej, det er alle de hvide lån, som Christiania går og optager. For man skal lige passe på, at man ikke sætter det hele sådan over styr. Jeg så engang en lille notis, den var i Ugespejlet, klippet ud af bladet Børsen og sat i, hvor der var sådan en børsmægler, der skrev ganske kort, angående problemet, Christiania, hvorfor forærer vi dem ikke bare området? For så ejer de det. Og når først de ejer det, så kan vi med penge komme ind og operere. Og se, det er jo ligesom det, der sker mere og mere. Men selvfølgelig, der skal jo lånes penge til at sætte bygningerne i stand, men altså, for at låne en masse millioner, så skal man jo stille en garanti. Og det eneste Christiania har at stille af værdi, det er jo skødet på de 70 tønder land. Så pas på, at vi ikke lige sætter det hele over styr. Alle ved jo, at kreditforeningerne ender jo med pludselig at eje både hus og grund. Nå, men ellers, noget jeg synes, der er morsomt lige for tiden, det er alle de tegninger, der dukker op af planerne om, hvordan nybyggeriet på Christiania skal se ud. Det er, ja, der er så mange efterhånden, som man ved ikke rigtig, hvad for noget, der er et gældende bud. Men det er meget morsomt at se på. Altså for eksempel lader jeg mærke til en, der er noget med, de har sådan, hvor der, de har tegnet røde blokke, sådan at det er første sal og altså toetagesbygninger, og så nogle blå blokke, det er treetagesbygninger. Og der kunne jeg se, at der var en lang blå blok hele vejen ud, langs med Bosmanstrædet. Altså, det er meningen, at rejsestallen og sådan noget bare skal rives ned, så der skal være en lang blå boligblok helt frem til Fredens Ark. Og halvdelen af fremtidsskoven, den skal rives ned, altså i hvert fald blive bebygget. Men igen, når man så siger det til folk, siger de, ja, der er så mange tegninger, så mange planer, så der er ikke rigtig noget, der er vedtaget nu. Så får vi jo se. Jeg lader også mærke til, at mellem løvehuset og hvad det hedder, badehuset, der skal også ligge sådan en treetages boligblok. Og den kommer nok. Nå, men altså,
Christiane, ellers, hvordan ser det ud herude? Ja, altså jeg vil sige, at det er stadigvæk lige så rart, som det altid har været for mig. Nu er jeg jo heller ikke en, der står og handler i gaden. Trods at jeg har siddet der i 4 år med min spormandsbod, men det er selvfølgelig mange år siden. Men ja, altså, der er stadigvæk den samme energi rundt omkring med noget god fantasi, og det kan jeg godt lide. Nu sidder jeg selv nede i den dejlige kulturcafé, lige der i indgangen, når man kommer ind i hjørnegangen, og har en lille spormandsbod og sælger malebøger. Og når ellers alt, hvad man søger, kan man jo stadigvæk finde herude. Der er jo stadigvæk en landzone med heste, der er stadigvæk børningen, der er jo dysen. Der er dejligt at gå rundt herude. Og det er der også rigtig mange, der benytter. Så kan de jo bare ligesom gå udenom det område, der er der. Jeg har også et hæfte om Christiania, hvor jeg lavede en masse tegninger. Og selvfølgelig er der også en af Pusse Street, hvor jeg så skriver et lille digt omkring, indtil at hassen, cannabis, igen bliver fri, kommer politiet af og til forbi. Så hvis du ikke kan lide den vare eller ballade, så kan du bare gå udenom den gade. Jeg stod og læste op for et par betjente, og det kunne de egentlig rigtig godt lide, for det siger jeg, det er rigtigt nok. Vi kommer og spærer 20-25 meter af Pusse Street, og det er jo det. Resten af Christiania, der render de ikke så meget rundt. Har de selvfølgelig gjort i sin tid, men altså, nu er det mest den gade, der handler om. Så ved jeg ikke lige, hvordan de der fantasiporte, som man har idéer om, at der skal sættes op, hvordan det lige skal stoppe nogen i at sidde og pushe. Men det finder vi jo alle sammen ud af til den tid. Der bliver talt om, at der skal kraves op i gaden her fra 1. april. Lad os nu bare ikke se, om det igen er en april snart. Ja, det var så alt for naren den omgang, men jeg vender nok sikkert tilbage på et andet tidspunkt. Jeg er meget på hjertet, og Christiania TV kan jo godt bruge et lille ord, hister her, for naren.